Hej og velkommen til elektroniktest.dk. I dag der skal vi se på et kabinet fra SigmaTech af, og det er et fra deres gamerserie, der hedder Elysium. Og som I kan se, så er det noget af et kabinet. Det er i hvert fald ikke et af de små, man bruger til mediecenter. Så det skal vi nok se. Der er mulighed for mange ting i det her kabinet, kan jeg fortælle. Hvis vi først og fremmest tager et kig på, hvad der egentlig er med af tilbehør. Der følger sådan en lille pakke med. Og i den pakke, der er der fire hjul, så du kan sætte hjul på og gøre det lidt nemmere at køre den frem og tilbage. Den er vejer 18 kg, så den er pænt tung at løfte rundt på. Der ligger også en 4-5 strips hernede i. Udover det, så er der en god stor pose med en masse skruer til bundkort og til harddisk montering. Der er også sådan en lille sag her med dual USB 3.0. External to internal PCB, der har du mulighed for at sætte den her i ind på bundkort, hvis du har en USB 3.0 udgang på dit bundkort internt. Så har du mulighed for at køre to USB 3.0 normale stik ud derfra og tilslut, hvis du vil have monteret et eller andet indvendigt, som skal bruge USB 3.0. Sidst men ikke mindst, så er der selvfølgelig en brugsanvisning. Og bag på den, der står også en masse specifikationer og alt muligt. Men skal vi ikke komme i gang med det, der handler om venstre side til et forfra, jamen så har vi jo en dejlig stor plexiglasrude. Den kan også fås uden plexiglas i. Og der er skåren en masse små slisser hele vejen hen her, for at gøre plads til, at der kan komme lidt luft ind og ud af kabinettet. Men lad os da endelig lige få pillet siden af og se, hvad der egentlig gemmer sig ind bagved. Ser vi på siden af kabinettiden her, der er der monteret en 200 mm blæser på indersiden, og der er selvfølgelig også stikket til at montere den med. Udover det, så er der monteret mesh hele vejen rundt her. Der er desværre ikke mulighed for at montere andre størrelser blæser her. Det kunne jeg godt have tænkt mig, at man muligvis havde mulighed for at montere 4x120 eller 4x140 mm blæser, men vi overlever nok. En 200 mm blæser burde også kunne gøre det, den skal. Her nede i bunden, vi fjerner de her strips, der sidder rundt om her. Der er der monteret alle de, eller trukket alle de kabler til toppanelet og til lyd og til montering på bundkort og e-sager og videre, som der er i toppen af kabinetten. Det ser vi på senere. Indersiden af bundkort her, der er masser af mulighed for at lave en ordentlig kabelføring, så det også ser pænt ud. Der er simpelthen så mange steder, hvor du kan trække kabler igennem, og alle stederne, der er der sat sådan en gummigennemføringsring i. Der er en, hvad lad mig se, hvor mange der er. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hele 13 steder, hvor der er gummiringe sat i, så du ikke ødelægger kablerne. Udover det, så er der jo masser af andre steder, hvor der er mulighed for at trække kabler igennem også. Udover det, så er der mulighed for montering af bundkorttyper. Der er der både HPTX, XL, ATX, EATX, ATX, MicroATX og ETX bundkort, så der er simpelthen mulighed for det hele. Der er der sådan en lille printplade, hvor der er plads til at trække 5 3-pins blæserstik ud fra, og der er mulighed for at tilslutte, skal se her, der er mulighed for, at der skal du indsætte et 4-pins Molex-stik her, og igennem det stik, jamen der kan du så sætte 5 blæser til. Dem er der to af, der er en her i bunden, og så er der monteret en oppe i toppen også. Der sidder en heroppe også. Så der er simpelthen mulighed for at tilslutte, jeg ved ikke hvor mange blæser. I bunden af kabinettet her, der er der mulighed for at montere enten en 360'er eller en 480'er mm radiator. Det samme er der også i toppen. Så er du den der store vandkølingsentusiast, så er der masser af plads og masser af muligheder i det her kabinet for at lave en ordentlig omgang vandkøling. Kigger vi herover, jamen der er plads til hele 12 5,25 eksterne enheder her. Du har altså, nu er der ikke så mange mennesker, der kører med 12 CD-ROM-drev i deres computer, men hvis det var tilfældet, at man gjorde det, jamen så er der mulighed for det i det her kabinet. Måden hvorpå du egentlig releaser eller løsner for de base og så videre trækker dem ud, jamen det er egentlig bare, der sidder det her tool-free system, hvor SigmaTech selvfølgelig har fået lavet knappen som et X, så det passer til deres logo.
der drejer du egentlig bare på den knap. Drejer den 90 grader, og så kan du pille den af. Der er simpelthen sådan et X, og så har du mulighed for at bare dreje den her. Der sidder sådan en dims heromme, der så løsner. Og det samme, de her to små metaldutter her, de går simpelthen ind og låser inde i CD-ROM-drevet, eller hvad du nu har monteret der. Og det er egentlig bare at smide dem på igen, og så dreje, og så er det låst. Så ryger det ingen steder. Der er her i bagenden, der er der monteret en 140 mm blæser. Der er også mulighed for at montere en 120. Og du har også mulighed for at montere strømforsyningen enten i toppen eller i bunden. Udover at du har mulighed for at sætte strømforsyningen i toppen eller bunden, eller begge steder på en gang, så har du også mulighed for at vende og dreje din strømforsyning på enten den ene eller den anden led for, om den skal trække luft ind i toppen, eller den skal trække luft ind i bunden. Og det kan du gøre, både i toppen og i bunden har du mulighed for at gøre det utroligt lækkert. I det, hvis du er, at du gerne vil have strømforsyningen til at sidde i toppen af kabinettet, men du vil ikke have, at den skal suge det varme luft ind igennem strømforsyningen, som du har inde i kabinettet, jamen så har du mulighed for at vende den til, at den skal suge luft ind opfra. Derved så slipper du for, at strømforsyningen går hen og bliver varm, fordi den prøver at køle strømforsyningen af med varm luft. Utroligt smart. Udover det, så er der mulighed for at trække gummislanger, eller hvad det hedder, vandslanger til vandkøling igennem her og her. Og så er der 5 hernede også, så i alt er der mulighed for at trække hele 7 slanger til vandkøling igennem kabinettet den her vej. Der er også hele 10 PCI-slots, så du kan montere hele 4 af de største grafikkort på markedet. Så uanset hvilket bundkort du har, eller om du har 4 grafikkort monteret på det bundkort, jamen, så har du mulighed for at installere det i den her PC. Den anden side her, så vi se sidepanelet først og fremmest. Der er mulighed for at montere enten en 92 mm eller en 80 mm eller en 120 mm blæser her i siden til at køle CPU'en og bundkortet på bagsiden. Der kommer ikke nogen præinstalleret fra fabrikken af. Der er ikke så meget at komme efter her. Det er bare en bukket stålplade. Men her kan vi igen se de gennemføringer, der er lavet til at du kan lave din kabelføring ved. Og Sigmatec har været søde og rare fra starten af og trække kablerne, så de sidder pænt og flot hernede, så det ikke ligger inde i kabinettet og flyder rundt. Det er nemlig ikke særlig pænt. Men, som I kan se, så er der også kæmpe hul til bagenden af bundkortet, så du har mulighed for at komme ind og montere selv de største CPU-kølere med de største bagplader. Der er også lavet, der er ikke så mange af dem, men der er alligevel lidt af sådan små stykker, hvor bagpladen af metallet her, det er bukket ud. Så du har mulighed for at strips dine kabler fast. Der er ikke så mange, men til gengæld så er der mange muligheder for at trække kabler igennem hullerne her. Men stort det til mig, så har der været flere muligheder for at strips kablerne fast også. Men der er alligevel et par stykker, men der kunne godt have været flere. Det er der ingen tvivl om. Så har vi kigget på fronten her. Jamen, så er den lavet i aluminium. Der har sat en aluminiumsplade hele vejen rundt. Hele vejen ned langs fronten, og i midten her, der har vi Sigmatecs logo på en af de 5,25 base. Og herover der har de valgt at sætte led, eller dioderne til power og til, om der er aktivitet på harddisken. Så har vi her i toppen, der har vi tænd- og slukknap her, men hvor fanden er reset-knappen henne? Jo, den sidder herunder. Der er sådan en lille blindplade, der dækker for anti støvplade. Den kan du egentlig bare skubbe tilbage af, og frem kommer der eSATA, 2 USB 2.0, lydudgang, mikrofon indgang, 2 USB 3.0 og en reset-knap. Utrolig smart, du slipper for at få støv ned i stikkene, ved at du kan slide den hen foran. Udover det, som I kan se her, så står der HDD docking. Der er mulighed for at tilslutte en 2,5 tommer eller 3,5 tommer harddisk her i. Der er lavet sådan en lille vippeplade, som vi kan se dernede, så er der SATA-port der. Så det er egentlig, der er lavet en fin udskæring her i pladen, så du egentlig bare kan have en 2,5 tommer til, men den stadigvæk står stabilt uden at risikere at brække SATA-porten. Og du kan tage en 3,5 tommer og bare presse den ned, og så skubber den pladen til side og tilslutter der i.
men utrolig lækker finish. Og hvordan fjerner vi egentlig de her 5,25 base? Du tager det her ned i bunden, der er en lille, sådan en lille hul, hvor du kan komme ind med din hånd. Du kan også trykke herinde på bagsiden, der er nogle små huller, hvor du kan, der sidder sådan nogen, der holder frontpanelet fast. Så er det bare at rive det af, så har du hele frontpanelet i et stykke her. Og derved så slipper du for det med, at men så er der kabler fra tænd- og slukknap og dioder, og det hele er monteret her i. Her, der har vi simpelthen dioderne inde bagved, der sidder og lyser, og lyser videre ud til fronten. Der er simpelthen i bunden, er der monteret 220mm blæsere på de harddiskbure, som der sidder herinde. De harddiskbure, de kan fjernes ved at fjerne. Der sidder to fingerskruer, dem har Sigmatec været flink at montere fra fabrikken af. Der sidder også to skruer i den anden side for at være på den helt sikre side. Det var ikke noget, jeg selv ville montere, fordi det er utroligt svært at komme til herinde med fingrene. Det sidder ikke sådan, det er bare lige til at komme til. Det kunne godt have været lavet på en lidt bedre måde. Så er det ellers bare at hive harddiskbordet ud her. Og så sidder der monteret en Sigmatec 120mm blæser. Og de her harddiskholdere, der er simpelthen mulighed for at montere hele fire 3,5 tommer harddiske i hvert bur. Udover det, så er der monteret en masse gummidutter til sådan antivibrations gummidutter til harddiskene, sådan at resonansen ikke går videre ud i selve kabinettet. Og måden du sætter tilbage på igen, jamen det er også nemt, det er bare sørge for at få kablet med ind, og så er det ellers bare at slide den på plads, og sørge for at det passer med hullerne i siden, og så er det ellers bare at sætte de her holdere på igen. Tag lige et nærmere kig på det her frontpanel her. Jamen så er der her på bagsiden, der er der støvfilter i alle de her baser. Jeg kan lige prøve at pille en af dem ud. Der sidder simpelthen et støvfilter herinde i. Og det kan du egentlig afmontere. Og så kan du rense det. Og så er det ellers bare at sætte det ind på plads igen. Det foregår også lige så let som leg. Der er ikke så meget slinger i valsen der. Og fronten. Den er også nem at sætte på igen. Det er egentlig bare at sætte den hen til, så den passer. Og få den her i siderne. Sådan der. Så er fronten monteret igen. Så vi snakker, så er der mulighed for at montere vandkøling her i toppen. Der er mulighed for enten at montere en 360 eller en 480mm radiator. Men herinde i toppen, der sidder sådan en lille haløj, så du kan slide frem og tilbage. Og ved at du hiver den hen mod dig selv, jamen så har du mulighed for at gå ind og løfte det her. Der sidder også nemlig et filter. Det er bare lige at skubbe det tilbage, og så skulle du gerne kunne løfte det op. Sådan der. Så er det monteret, og så har du egentlig mulighed for at rense her oppe i toppen. Du har også mulighed for at rense, der sidder et støvfilter herinde i toppen også, så du slipper for alt det støv inde i computeren. Og der sidder sådan en masse små tapper her. Og det er egentlig dem, der går ind og låser sig fast. Og som vi ser, det jeg mente med, der var indvendigt, der er en, der går ind og sætter sig ind i de her huller her, og låser det her filter fast. Så er det ellers bare at sætte det ned på plads igen. Så det passer med hullerne, skub det hen, og så kan du skubbe den her til side. Og så har du ikke mulighed for at fjerne det her igen. Der er også mulighed for at montere en 80mm blæser i den øverste strømforsyningsport herom. Jamen, det er et kabinet, der vejer 18 kg, så det er ikke et, du bare kaster rundt med, eller lige tager med til lagen. Det er nok mere et kabinet, du har til din egen lille gamermaskine derhjemme. Men hver mand sin smag. Og har du monteret en strømforsyning enten i bunden eller toppen, jamen så har du mulighed for at montere yderligere. Hvis den er monteret i bunden, jamen så har du mulighed for at montere en 200mm blæser mere her, eller 2x120 eller 140mm blæser i bunden også. Det samme har du i toppen, hvis du monterer strømforsyningen der. Du har også mulighed for at tage blæseren fra siden af kabinettet og flytte enten op i toppen eller i bunden af kabinettet. Man kan meget med det her kabinet, og er man lidt fingernem, jamen så kan man hurtigt få et setup til at spille herpå. Men det var det for denne gang.